Glenn Riddersholm, 3 point mere fra parken. Hvordan ser du dagens præstation? Ja, det var en gedigen holdindsats, hvor vi fik arbejdet rigtig hårdt for de 3 point i dag. Vi møder et veloplagt FCK-hold, som forsøgte at lægge et fysisk stærkt pres på os. Spille lidt på omstillinger imod os, og det var vi med bolden ikke specielt gode til at løse i flere faser af kampen, men til gengæld så arbejdede holdet rigtig hårdt, og så er det rigtig dejligt at se, at vi er så skarpe, at når vi får muligheden i kampen, jamen, så slår vi til og tager 3 rigtig dejlige point med hjem, selvom at vi også kan se, at der er nogle ting i spillet, vi kan gøre bedre. I har også en debutant i dagens kamp, Jim Larsen, som først sluttede sig til truppen i dag. Hvordan vil du beskrive hans præcision i det? Ja, det var en flot indsats. Der har været rigtig meget op til kampen i dag, at vi også indkaldt Frederik Møller, fordi at der var held i dag nede i det belgiske fodboldforbund, så det har været lidt hektisk, og han har ikke trænet med holdet og sagde goddag til dem her i formiddags. Og så kommer han ind et kvarter før, der var ventet, fordi jeg ikke havde lidt med baglort. Kom ind i den her heksekedel, og så med nogle nye spillere, som han aldrig har trænet og spillet med. Så må man sige, det er godkendt på en dag, hvor vi er trykket ganske fint ned mod vores eget felt. Og det gjorde han flot, og det var lidt spøjst at høre ham i første halvleg, hvor han sad og snakkede med Lasse Heinze, kunne jeg høre bagved mig. Han kendte ikke rigtig navnet, og han skulle sådan lige ind i det, så det vidner jo om, at det er en klog fyr, vi har fået, som har en god rutine. Og den spillede han ud i dag, og det kunne ikke under danske forhold være klaret ret meget mere professionelt. Nu skal I ud og spille europæisk fodbold i næste uge, når I møder Panathinaikos på udebane på torsdag. Hvad kan I tage med fra den her kamp i forhold til, når I skal ned og spille mod Panathinaikos? Vi kan tage det med, at i de perioder, hvor vi ikke har flow i vores spil, jamen, så ser vi FC Midtjylland hold i dag, som arbejder hårdt. Også de individualister, vi har, de arbejder for kollektivet og følger de løb. Og det er en svær disciplin, når man er så dygtig individuelt. Og der skal alle spillerne på banen i dag have ros for, at de arbejder hårdt, selvom der er nogle ting, der ikke lykkes i spillet. Og det er det, vi får brug for nede i Panathinaikos. Så der vil blive nogle perioder, hvor momentum ligger hos Panathinaikos, og hvor vi bliver trykket i bund. Og derfor var kampen i dag en god generalprøve med et lille tryk for publikum herinde. Og ikke mindst tryk på vores felt, og det løser vi godt i dag, og det skal vi se, om vi kan løse endnu bedre på torsdag.